Så vi starter med inspiration. Så det her det er med inspirationsbilleder. Som I kan se, så har jeg taget inspiration fra Hundertwasser. Og det her det er min skitse. Jeg lavede 2 bygninger, og så 2 kabinelifter. Der tog en fra bygning til bygning, og så nogle streger på. Så til overvejelserne. Jeg tænkte, jeg ville gøre de her striber grønne, og så lave flere striber end starten, for at give den mere lige, for at give den lige og symmetriske struktur noget flow og bevægelse. Jeg ændrede også kanterne af kabinerne til at være mere ovalformede. Så er vi nået til processen. Så det her er mine procesbilleder fra venstre til højre, start til slut. Du kan lige få et længere kig på dem. Det er nok. Så eksperimenter. De eneste eksperimenter, jeg brugte, var at putte vinduer på siden af kabinen og sætte græs på siden af bygningen, så det lignede, at der gik græs op ad bygningen. Jeg satte også en bund af græs på bunden, men det havde jeg tænkt mig at gøre fra starten. Jeg satte det bare ikke mere på skitsen. Så er vi nået til resultatet. Ja. Nej, det bliver ikke som jeg forestillede mig. Ideen med, at man kunne fjerne den ene bygning for at putte de der kabiner af og på, kom kun senere. Det ville hjælpe på udtrykket, hvis jeg havde lavet stregerne på bygningen med en pensel i stedet for en svamp. Der lige stregerne ville se mere tydelige ud. Så ville jeg også skulle lave mere bevægelse. Så er videoen færdig. Jeg kan ikke komme så meget i dybden, fordi det er en video. Jeg kan heller ikke svare på jeres spørgsmål, fordi det er en video, og jeg er i Thailand. Men håber I nåede at se videoen.